For hver gang jeg spiser mad, så bliver jeg større i Roblox. Og til sidst i den her video, så bliver vi altså kæmpe store og overtager hele verden. Glæder jeg, det her det vil jeg virkelig ikke gå glip af. Men inden vi lige starter, så vil jeg simpelthen lige sige, at det er altså blevet Black November. Og det vil altså sige, at man kan spare sindssygt mange penge på min merchandise ind på min merchandise hjemmeside. Black November, det er altså en 20 start på Black Friday. Og på Black Friday, der kommer de vildeste merchandise drops. De ting, som allerede er på tilbud nu, de bliver altså ikke billigere. Det eneste, der kommer til at ske på Black Friday, det er, at der kommer flere ting. Så hvis du skal have sikret dig nogle af dine julegaver, så skynd dig at sige til dine forældre, at der er mange penge at spare på alt min merchandise. Det er simpelthen bare at skynde sig ind på det øverste link i beskrivelsen og gå amok. Det vil jeg bare lige sige. Lad os så komme i gang med den her video. Jo mere jeg spiser, jo større bliver jeg i Roblox. Og jeg ved ikke helt, hvordan jeg spiser. Det er simpelthen bare tryk. Okay, jamen så bliver jeg større. Ja, man kan godt sige, at jeg vokser hver gang, jeg spiser. Det kan jeg da i hvert fald. Og så kan jeg simpelthen så sidde, der står food 7 ud af 30. Hvad sker der, hvis jeg kommer op på 30? Jeg er lidt forvirret. Go small eller sell. Okay, så lige under mit webcam, der er der en sell-knap. Den kan I så ikke lige se. I kan se lige ud til højre for mit... Ja, I kan godt se min mus lige nu, ikke? Der er simpelthen en knap her. Hvis jeg trykker der... Så sælger jeg... Okay, plus 22 coins. Hvad kan jeg så købe for coins? Der er en shop her. Okay, og det er jo så selvfølgelig ting for Robux. Men kan jeg slet ikke autoklik? Oh, det koster vel også... like, game, join group, yum, to unlock this. Lad os lige prøve det. Vi har simpelthen gjort det nu. Hvis jeg trykker her, to unlock this. Hvordan autoklik? Sådan der. Oh, nu har vi fået autoklik. Oh, så løber den rundt og spiser sig selv. Det er super. Infinite food, stats, trade. Lad os lige... Hvad gør det her? Nå, det koster også Robux, VIP, pets. Jamen, hvad skal jeg gøre? Group chest, ready to open. Ah, vi fik lige 500 coins. Og daily chest, det var 200 coins. You cannot claim this chest right now. Jeg har lige gjort... Nå, jeg kan bare ikke gøre det igen. Okay. Nå, så kan vi købe ting herover. Prøv at se, hvor stor jeg allerede er blevet. Hvad er det her? Jeg kan også have... Jeg kan slå folk. Kan jeg... Both players must be... Ah, okay, vi er safe zone lige nu. Nå, jamen, vi har i hvert fald autoklikker. Lad os prøve at se, hvis jeg sælger alt, ikke? Sådan der. Okay, jeg kan også opgradere den der. Ja, det kan jeg ikke. Det, okay, infinite food. Det gider vi heller ikke. Hvad med coins? Jeg kan også købe coins. Det gider jeg heller ikke. Jeg vil simpelthen bare... Okay, hvad kan jeg købe? Ah, jeg kan købe bedre mad. Jeg kan købe bedre DNA. Og så kan jeg... Hvad koster det? Okay, så det... Det er faktisk billigt. Hvordan... hvad koster 3.000, 2.000? Er der noget, der koster... Okay, den kan jeg faktisk købe. Det er virkelig godt DNA. Sådan der. Nu har jeg i hvert fald bedre DNA. Så det vil sige... okay. Ja, jeg skulle måske have købt noget bedre mad til at starte, men det var lidt min fejl. Det var ikke så godt. Hvad hvis jeg sælger nu? Hvis jeg sælger her... Så har jeg selvfølgelig brugt alle mine penge på godt DNA. Det er jo ikke så godt, jeg skulle have købt mad. Nej! Okay, jeg kan købe den der i hvert fald til at starte med. Så giver den tre gange, ikke? Wow, det er sådan en kæmpe tærte her. Hold da op. Og hvad kan man ellers? Der er altså også nogle æg og så videre herover. Nogle New World står der herover. Okay, det er vanvittigt. Men jeg tænker lige, vi skal lige op og have noget bedre mad. Et basic æg, det koster 2.000. Og så kan man altså få forskellige æg og så videre. Den koster sådan Robux. Og det gør den her sikkert også. Ja, den koster rigtig mange Robux. Wow, okay. Og 100.000? What? Og den koster også Robux. Okay, vi køber i hvert fald ikke et æg lige forløbet. Jeg siger bare lige noget, men der er altså en kode, der hedder Burger700K. Jeg ved ikke, om man får... Nej, den er ind... så den virker ikke mere. Hvad med den her gingerbread? Max food. Sell. Hvad skete der? Her. Succes. Hvor meget... What? Vi har fået mange coins. Oh my god. Okay, nå. Jamen, vi skal have købt noget nyt mad. Hold da op, det gik sagt det der. Okay, vent. Har jeg allerede... den har jeg råd til. Okay, 100k eller andet har vi. Lad os se, jeg køber den der. Sådan der. Så står vi bare lige og æder den i stedet for. Det tror jeg, vi får ret meget af. Ja, det gør vi også. Okay, sell. Sådan der. Vi har altså også nok til at købe en bedre DNA nu. Det gik godt nok stærkt med at få det der, vil jeg sige. Men sådan er det jo med nogle codes engang imellem i nogle spil. Der er altså også en code, der hedder fast food. Lad os se, om den virker. Den virkede. Og så tror jeg ikke, der var flere koder. Lad os lige sælge, hvor meget vi er på. 128.000. Damn, det går hurtigt. Jeg kan også købe rankset ud til. Men det koster billioner og millioner. Okay, det har vi slet ikke. Nej, vi skal i hvert fald ikke købe rank endnu. Men hvad kan vi så gøre? Vi kan købe et æg selvfølgelig. Okay, det koster 100.000, og vi har 128.000. Er vi klar til, at vi køber det her æg her? Boom. Lad os prøve at se, hvad får vi? Please, giv os noget godt. Vi håber på noget godt. En rare summer tiger, men den ser ret stor ud, gør den ikke det? Nej, der er ikke noget, der hedder huge pet i det her. Okay, rare summer tiger. Men det er den bedste, er det ikke det? Eller er de alle sammen lige sjældne? Det ved jeg ikke, om de er. Nå, vi har i hvert fald fået pet. Det er rigtig nice lige at få det. Bum, sådan der. Så får vi altså gange. Det var sindssygt godt, det der jo. Wow, okay. Nå, men det vil sige, at vi sælger for meget med nu, ikke? 1,5 millioner! Vi kan få det bedste! Hvad? Det gik hurtigt, det der. Okay, er det så... Nej, vi kan ikke få det bedste. Okay, vi kan til gengæld få den der. Det er da meget godt. Sådan der. Nu får vi sindssygt meget mad, hver gang vi sælger. Jeg har overhovedet købt den. 1,5 millioner. Køb. Hallo? Nu har jeg den. Okay.
Super. Nu har vi den her. Okay, jamen jeg ved ikke lige, hvad vi sælger for nu, men 4 millioner! Oh my god, det er sindssygt der. Vi kan også købe rank nu alt muligt. Okay, kan vi gøre den her? Vi kan også købe den bedste DNA. Ej, det er godt det her. Vi kan også købe rank, men jeg tror lige, vi venter, fordi nu får vi altså sindssygt hurtigere det her. Vi har på 7 millioner der. Lad os se, hvad koster ranksene? Okay, ved I hvad? Vi køber bare Red Noob sådan der. Vi har Red Noob. Jeg ved ikke lige, hvad det gør, men Max Food Cell. Wow, vent, er vi gået i Prestige, eller hvad? Max Food. Jeg tror, vi er gået i Prestige. Okay, ved I hvad? Vi venter lige med at sætte det her igen. Vi skal lige hurtigt have den bedste af det her igen. Kan jeg det? Nej, det kan jeg jo ikke. Nu koster det jo noget andet. Mand, vi køber den der. Vi køber noget bedre DNA. Og det kan jeg ikke få lov til. Det kan jeg simpelthen ikke få lov til. Vi skal lige gøre sådan her. Og så sell. Vi skal lige sælge en masse gange. Det bliver vi lige nødt til. Det bliver vi simpelthen nødt til. Okay, vi har så fået det bedste her igen sættet ud til. Ja, jeg ved ikke. Altså, det går godt nok hurtigt, vil jeg bare lige sige, med at få de her penge her. Jeg er allerede kommet op og har fået det bedste igen. Der må der næsten være nogle nye verdener, jeg snakker kommer over til. Altså, nu har vi legit det bedste, ikke? Jeg ved ikke, det her sommer ikke. Det kan jeg jo også lige købe et par gange mere. Jeg ved ikke, om det er godt at købe det, men vi fik Rare Summer Panda. Okay, jeg ved ikke, om jeg kan equip flere. Lad os bare lige prøve at se, fordi hvis jeg kan det, så er det rigtig godt equip. Ja, vi kan godt equip flere. Vi kan faktisk have tre i alt. Okay, vi gør lige sådan her. T. Kan man åbne tre gange? Nej, det koster Robux. Hvad med... Okay, vi trykker bare lige igen. Vi skal lige have tre gode pets. Jeg tænker, tre af de der tigers eller sådan noget, det kunne være rigtig smart. Så lad os lige prøve at se, om vi kan få det. Der var i hvert fald endnu en tiger. Og den tredje tiger. Åh, men de er alle sammen lige gode, står der. Jamen, så tager vi bare... Vi tager tre tigers alligevel. Sådan der. Super duper. De er alle tre lige gode. Og nu spiser vi jo bare... Altså, vi har fuld igen af det her. Vi har 200 millioner. Altså, det giver ikke nogen mening. Det her, kan vi få et rank mere? Ja, det kan vi godt. Okay, sådan der. Nu har vi nyt rank igen. Nu løber vi hurtigere simpelthen. Hvad hvis vi trykker her i Go Big? Bliver så stadigvæk større? Nej, vent nu jo. Det er, når jeg køber nyt rank, at jeg så mister det hele. Okay, ved I hvad? Det skal vi lige lade om på. Nu har vi det bedste igen. Ved I hvad? Altså, jeg ved ikke helt, hvad står der, hvis jeg går... Okay, jeg bliver kæmpestor, hvis jeg går big. Okay, det er vanvittigt det her. Jeg er allerede langt foran alle andre. Hvorfor er det så hurtigt? Det forstår jeg slet ikke. Hvad med alle de her andre verdener? Nu prøver jeg at tage til Rainforest. Hvad er så det her for noget? Okay, nu er jeg ude i en regnskov, men food required. Det koster billioner. Jamen, kan jeg komme tilbage til spawn på en eller anden måde? Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal gøre. Hold da op, der er en herude, der er kæmpe. Altså, han er jo meget større end mig, ham der. Men når det er så safe zone, det er det ude for safe zone, går ud fra. Ja, okay, det er det. Så der er noget PvP herude. Okay, ved I hvad? Jeg tror bare lige, vi bliver her. Vent lige lidt. Der er flere sider. Så giver det meget bedre mening med alle de her ranks og så videre. Vent lige lidt. Stop lige med det der. Men de der ranks her. Så hvad får man så? Så får man noget multiplier, noget speed multiplier, og her der får jeg speed multiplier. Det er bare så, man løber hurtigere alt det her. Okay, det giver mening. Men lad os da bare få noget vildere mad, så vi har noget der. Vi har noget DNA, der skal opgraderes til. Hvad har vi? Vi har 200 millioner. Okay, så det vil sige, at vi kan få... Vi kan ikke få den der, vi kan godt få den her. Ja, lad os prøve det. Sådan der. Okay, super. Nu... Okay, 1,4 billioner er vi oppe på. Nu går det jo meget vildere for os, at det her jo... Kan vi lige... Vi sælger bare igen. Sådan der. Lad os bare lige skaffe en masse penge, og så bare lad os købe højere op. Vi kan faktisk købe det næste rank nu igen. Så ved I hvad? Det gør vi simpelthen bare, og så starter vi godt nok lidt forfra. Men altså... Ja. Det handler bare om at komme højt op. Hov, vent. Vi har fået en stomp. Hvad betyder det? Hvad sker der nu? Så kan jeg trampe oven på folk jo. Så hvis jeg tramper lige sådan her... Bum! Men så skal jeg selvfølgelig være ude i PvP, ikke? Men det er jo meget godt til PvP, kan man sige. Jeg kan nu købe det næste rank, og det er Yellow Noob. Og nu løber vi altså meget hurtigere. Sådan der. Lad os prøve at se, hvor hurtigt løber vi lige. Ja. Vi løber hurtigt. Det er nice. Okay, jeg har fundet lidt af en cheat code. Der er en knap, der hedder Buy All. Og så køber den automatisk det bedste, som man har råd til. Og så løber man bare frem og tilbage og ligesom trykker på den. Og så er det egentlig bare... Det er måden at blive bedre i det her spil på. Det er bare egentlig ved at gøre det her, som jeg repeater lige nu. Det er sådan lidt... Altså, der kunne godt have været lidt mere til spillet, ikke? Men jeg vil stadigvæk gerne være den bedste. Så det har jeg altså i planer om at gøre. Lad os prøve at se. Den koster 100 eller andet T. Har vi ikke råd til mere? Vent, vi har ikke råd til mere. Så må vi lige sælge lidt. Har jeg råd til noget nu? Ja, så er vi så råd til den næste rank her. 168. Jamen, lad os købe den. Så fortsætter vi. Så er det bare videre ned i rank. Jamen, alt det her, det var egentlig kun for at komme op i det rank, som der hedder starter rank næsten. Det kræver 3,1 QD. Okay, damn. Og så skal man bare have virkelig... Altså, wow, der er mange ranks. Okay, i hvert fald så er jeg åbenbart ikke engang i starter endnu. Så alt det her, som jeg har sagt, det var nemt. Det har alle basically gjort. Så ja, der er ikke rigtig noget. Der er ikke rigtig noget, jeg kan upgrade mere endnu, før jeg kommer op i sådan 710 eller sådan noget. Så det er først nu, hvor det rigtige game, det begynder sådan rigtigt at starte. Jeg er lidt i tvivl om, hvorfor der ikke er nogen æg, der er... sådan bedre. Fordi indtil videre, så er ikke den ret dårlig. Måske skal jeg over til nogle af de andre verdener jo. Er der safe zones derovre?
Den der, den er required. Hvad står der derovre? Jeg ved ikke, hvad der er required herovre. Men hvad står der der? Required 100D. Det har jeg slet ikke, nej. Okay, lad os lige se en verden, om der er nogen verdener, jeg har råd til. Okay, jeg er kommet over til en ø, hvor der er et nyt æg. Hvad koster det? 500k. Ja, det lyder da ret dårligt, gør det ikke det? Det synes jeg, der lyder virkelig dårligt. Jeg ved ikke helt, hvad der ellers er på den her ø, der ser ikke ud til at være andet. Men der er noget, der hedder Egypt herover, altså Egypten. Og jeg ved ikke, om der er noget spændende herover, men der er altså nogle af de her verden her, der godt kunne være interessant. Det tror jeg da i hvert fald. Lad os se, hvad koster det her ikke. Det koster 200 mil. Det er langt bedre, end hvad jeg førhen har. Så lad os lige få tre gode æg herfra. Lad os se, hvad de bedste æg det er. Egypt Lion, den er rare, men jeg ved ikke, om det er det, der er det gode. Nej, vi skal have en Egypt Elephant. Okay, vi skal have en elefant i hvert fald. Det er 100% det bedste. Eller egentlig bare en med de lilla skrift. Rare igen. Okay, vi skal lige have tre med lilla skrift. Der var den første. Det var en ostrich. Og en elefant. Ja tak. Og endnu en ostrich. Alright, så nu har vi altså tre af de her rare nogen. Eller de her epic, eller hvad det er. Lad os lige unequip, unequip og unequip. Og hvor er så de bedste? Det er den her. Den er gang 25. Det er altså ret godt at være de her gang 20. Okay, så nu har vi tre gange 25. Så hvis jeg spiser nu... Det er ret godt. Var der noget andet herovre? Jeg synes, der var en chest her. Jeg ved ikke, om det er noget, jeg kan få noget fra. Lad os prøve at se. Kan jeg få noget herfra? Er det noget, jeg kan bruge til noget? Nej, det er bare pynt. Okay, så der er ingenting her ved den her, udover det æg der. Okay, nej, jamen fair nok. Lad os op tilbage, og lad os sælge selv der. Sådan der. Okay, super. Så nu er vi altså oppe på nogle QD. Det er altså ret godt. Lad os lige buy all med maden. Sådan der. Okay, nu får vi mange flere QD. Plus at det også burde gå meget hurtigere med pengene og sådan noget ude i siden. Det tror jeg også, det gør. DNA, køb det bedste. Sådan der. Og vi kan faktisk også få det næste rank nu. Men ja, skal vi bare gøre det? Hvor er det? QD? Kan vi købe rank? Rank? Nej, ikke nu. Okay, vi er næsten oppe i starter ved at sige, hvad er det ranket, det koster? Skal vi se, hvad det koster? Starter, den koster... 3,1 QD. Okay, så vi er der næsten. 2,1. Ja, vi skal lige spare op. Nu har vi råd til det næste rank. Lad os købe starter. Sådan der, så er vi tilbage fra scratch. Så det handler bare lige om at sælge et par gange. Sådan der, sådan der. Og der, ja. Og så har vi så selvfølgelig vores tre gode pets. Så det er egentlig bare at komme op til at være det bedste igen. Okay, jeg tænker lige, vi skal have slettet nogle af vores dårlige pets. Fordi vi har ikke plads til så mange igen. Sådan der. Ja, confirm. Super, så nu har vi kun de her tre pets. Det næste rank koster 682 QD, og vi har 2,3 QD. Så der er lidt lang vej nu. Jeg tænker, vi skal ud og udforske verdenerne lidt. Og nu løber vi også lidt hurtigere og så videre, men jeg kan se, at der er nogle af verdenerne, som koster noget. Den har vi for eksempel ikke oplukket. Food required 10, 10. Jamen, kan jeg godt gå derind, eller hvad? Aqua 300. Jeg kan godt løbe herind. Åh, vent lige lidt. Det ville virkelig være godt, hvis jeg kunne få et eller andet sindssygt pet herovre. Aqua egg. Ja, vi venter lige med os selv. Vi skal lige se. 100T. Åh, vi kan få vilde pets her. Hvad er procenterne? 5%? Okay, lad os lige prøve at gå efter dem. Vi fik en legendary, og vi har altså også fået en mythic legendary. Legendary, det dårligste. Never mind. Ja tak, vi fik en insane, så det vil sige, at vi har to mythic og en insane nu. Jeg prøver lige at åbne en insane mere, måske. Nej, det var en legendary. Never mind, vi gider ikke åbne flere. Vi har i hvert fald nogle gode pets nu, så hvis jeg løber ind i pets, og jeg så equipper, eller unequipper dem her først. Ja, sådan der, og så skal vi lige have equippet insane der. De er gode. What? De er vilde, dem her. Har vi ikke fået en til Orca? Er det dem her? Nej, det er ikke den. Er det det? Shark? Og så har vi fået en... Huh? Hvor er den anden? Ostrich? Aquatic? Er det ikke dem her, er det? 115. Der, det er dem. Okay, så 125, 115. Det er jo nogle virkelig vilde pets, vi har nu. Jeg ved ikke, om der er nogle verdener, der er bedre. Lad os lige prøve at tage et kig. Nej, de her, de koster 100 millioner, så vinterverdenen er faktisk ikke bedre. Lad os se, om lavaverdenen er bedre. Det kan være, der er et vanvittigt pet heroppe, man kan få 100k. Det er jo ikke engang godt. Den her verden er låst for mig. Den koster 1 QN. Okay, den har vi i hvert fald ikke. Og hvad er der her om bagved? Der er i hvert fald sådan en Winter Wonderland, og den ser altså også ud til at være rimelig meget låst. Er den ikke det? Nej, lidt nær, det er den ikke. Hvor er det æg henne? Er der overhovedet æg herovre? Jeg ved ikke, om der er. Der burde der gerne være æg på alle øerne, er der ikke det? Eller hvad? Jeg kan slet ikke sige noget æg. Kan I sige noget æg lige her på den her ø her? Det kan også være, det er bare sådan en for sjov ø. Det ved jeg ikke, om det er. Nå, men den her, den er i hvert fald heller ikke oplukket. Det er sådan noget China-ø, sættet ud til. Og hvad koster den? Er det også 1 QN? Fordi indtil videre, så er den bedste ø 1 QN. Det er det 1 ON. Den ser også ud til at være bedre. Og Heaven, den ser også ud til at være rimelig svær at komme ind. Nej, den har vi fået adgang til. Det havde vi da ikke for noget tid siden. Okay, hvor er det god, er den lige... Bill, er det bedre end til? Nej, det er ikke bedre end Trill. Nej, det er det ikke. Okay, jamen så har vi de bedste pets, vi kan have lige nu næsten. Vi har altså også fået adgang til at komme op til den næste starter. Dems QN... Vent lige lidt. Den koster QD, men vi har 1,7 QN. Og vi skal have 150. Okay, det har vi ikke. Okay, vi køber lige det her rank først, tænker jeg. Jeg prøver lige at trykke på Go Big og se, hvor stor jeg bliver. Falder jeg bare ud gennem... Hvad? Go Small? Sell? Hallo? Hallo? Kan jeg... Okay, jeg prøver lige at trykke igen.
Jeg falder lidt ud af vandet. Jeg er seriøst for stor til verdenen nu. Okay, jamen kan jeg godt trykke sell? Så falder jeg her tilbage. Nå, okay. Jamen det er så stor her, jeg er nu. Jamen jeg synes, jeg føler mig ret stor lige pludselig. Det er lidt vanvittigt. Det er lidt sjovt bare lige at være small her. Men ej, det er vildt, hvor store vi er blevet. Det er jo crazy, det her. Åh, jeg tror, Spooky er den bedste verden. Det er i hvert fald en verden, vi ikke har oplukket endnu. Og den koster 100D. Okay, det har vi altså ikke i nærheden af. Men jeg tænker, Aquatic Pits, det er nok det bedste. Så lad os lige få tre af alle, sådan, de allerbedste pits. Det skal være sådan insane. Ikke mythic, ikke legendary. Det skal være insane. Der var simpelthen endnu en insane. Det var en crap. Det er rigtig godt, det der. Okay, så mangler vi bare en mere. Og der var simpelthen endnu en. Okay, super. Nu har vi i hvert fald tre af dem der i alt. Så kan vi lige tage de her to pits af. Den der Unequip og Shark Unequip. Så har vi Orca på, og vi tager Crab på. Så har vi tre af de bedste pits. Vi kan nu få det næste rank. Så lad os købe den der. Sådan der. Ja, tak. Og så er det simpelthen bare i gang med at komme op igen. Vi burde gerne efterhånden snart have en ny verden, som vi kan få. Jeg ved bare ikke lige, hvad for en det er. Det er i hvert fald ikke QN. Eller ON slet ikke i hvert fald. Hvad med QN? Er vi ikke ved at være der? En QN. Det er, der er vi halvvejs lige nu. Okay, så hvis vi lige kommer derover og får nogle bedre pets, det vil virkelig være godt. Sådan, så er vi oppe på 1,3 QN, som I kan se. Så vi skal altså over til Candyland her. Der koster den kun 1 QN. Vi burde kunne komme ind. Hallo? 1 QN? Jamen, det har vi da. Food required. No. Okay, så vi skal lige op på 1 QN. Vi skal lige bare fylde den her, så kan vi komme der ind. Som I kan se her, så er vi på 700T ud af 1,0 QN. Så vi skal bare lige op på den, så burde den være der. Og nu er det nok. Hallo? 1,1 står der QD. Hov. Oh. Oh, jeg troede, den kom op på QN efter T. Nå, men der kommer lige noget, der hedder QD først. Jamen, så skal vi have noget bedre mad, tænker jeg. Vi køber en bedre mad, sådan der. Okay, nu får vi hurtigere mad, men det er godt nok ikke meget. Vi skal alligevel... Altså, hver gang den her bliver fyldt op til 1000, som I kan se, 1000 T, så er det 1 QN. Og vi skal have 1000 QN. Eller, så er det 1 QD. Det er meget forvirrende. Vi skal i hvert fald... Vi er langt fra. Det er det, jeg prøver at sige. Vi er virkelig langt fra. Og vent lige lidt. Er Heaven Pets egentlig ikke bedre, end dem, jeg har nu? Det tror jeg lidt, de er. Lad os lige prøve at se. Det er en Epic, ikke også? Det er en Epic, og den ligger... Det skulle gerne være en af de dårligste. Og en Epic Unicorn. Hov, var det den? Ja, det er det godt nok. Den er jo sådan set meget dårligere. Lad os lige prøve at se, om vi ikke lige kan få en Small Angel. Der er så rigtig lav chance for den. Vi fik i hvert fald en Zeus Hydra, og den er legendary. Lad os prøve at se en Zeus Hydra. Okay, nej, never mind. Det er de overhovedet ikke bedre. Altså, vi har sådan set de bedste pets, vi kan få, så det er egentlig bare at grind herover. Vi er desværre kommet til et punkt i det her spil, hvor det begynder at tage rigtig lang tid for hvert level, vi skal videre. Så jeg ved ikke helt, altså, når man kommer til sådan et sted her, så begynder det bare at være sådan noget AFK-grind-spil. Ellers så skal man købe noget for Robux, og det synes jeg er lidt ærgerligt med sådan noget. Det gider jeg ikke rigtig at bruge penge på, så jeg ved ikke helt, om vi snart er ved vejs ende. Jeg kunne bare rigtig godt tænke mig at komme op til den næste verden, men den er virkelig svær at komme op i. Jeg tror, og der er en, der skulle have Hi Dudex. Eller Dudex. Der er en, der skulle have Hi Dudex. Ja. Ej, jeg ved ikke helt. Jeg tror lige, vi kæmper os op til den sidste verden. Eller den næste verden. Vi kommer ikke op til den sidste verden, medmindre vi spiller det her i mange dage og så videre. Det kommer vi ikke til. Men jeg tror, vi bare lige kæmper os op. I hvert fald til Candyland. Den koster som sagt den der 1,0. Det er legit målet for den her video. Det er at komme derop. Og så er vi altså også kommet rigtig langt. Altså, I kan så ikke lige se leaderboardet, men vi er faktisk... Vi ligger rigtig godt allerede, så det vil jeg bare lige sige. Det er en lille skulderklap til mig selv. Det går rigtig godt. Vi skal i hvert fald herop, og som I kan se, så er vi på 8, 9 QD ud af 1 QN, skal vi have. Og det vil sige, at vi skal have 1000 af de her QD for at komme derop. Der er lidt lang vej endnu, men... Oh, you cannot claim this till... Oh, ja, yeah, whatever. Der er lige en lille men, og det er simpelthen, at vi er meget tæt på at kunne købe den næste food her. Og der kan I se, at den vi har nu, den giver plus 1,3. Det er den nuværende, vi har. Men den næste, den siger 9,3. Så det vil sige, at det er altså en ret stor ændring i forhold til, hvor hurtigt vi får mad. Så det er snart, vi lige kan købe den. Det burde være lige om lidt. Koster... Det er nu, er det ikke det? Jo, det er det i hvert fald. Sådan der. Nu går det altså meget hurtigt. Prøv at se, hvor hurtigt det stiger. Vi skal som sagt op på 1000 af de her QD. Og så kan vi altså... Ja, så kan vi altså komme op til den næste verden og få de næste pæs. Så jeg ved ikke helt, om vi lige skal... Hvad er det, den næste den koster? Den koster... Hold da op, det kommer vi ikke til at råd til lige i den nærmeste fremtid. Jamen, så er det jo bare lige at spørge op til den næste verden, tænker jeg. Er det ikke bare det? Hvad er vi har lige fået adgang til den næste verden. Og jeg ved altså ikke lige, hvad pets det koster her. Det koster... 1 QN. Åh, nej. Åh, nej, det har vi ikke. Det har vi ikke. Har vi det? 12 QN. Åh, vent, den brugte det der food på at komme ind. Åh, okay, så det vil sige, vi kan sælge nu. Okay, jamen 1 QN. Vent, har jeg ikke det? Er QN ikke før QD? Jeg prøver lige at teste. Ah, okay, det har vi slet ikke. Okay. Åh, det bliver dyrt, det her. Hov! Vent, hvordan fik jeg så mange
Hvad? Jeg fik lige sindssygt mange coins. Det fatter ikke en pind af. Hvordan fik jeg så meget? Okay, jeg har sindssygt mange penge lige nu. Altså, som i virkelig, virkelig, virkelig mange. Hvor er verden nu henne? Candyland. Jeg havde jo penge lige før, jo. Nej. Jeg har ikke penge mere til den. Ej, nej, nej. Det er noget møg, det der. Okay, nå, jamen, vi var derinde meget hurtigt, men vi fandt ud af, at vi ikke havde penge. Ej, det er virkelig træls, det der. Nå, jamen, lad os se, hvad vi ellers skal købe. Vi kan købe noget bedre food, så sådan der. Og hvad får vi nu? Nu får vi virkelig hurtigt. Hold op, nu går det altså hurtigt, vil jeg bare lige sige. Vi kan også købe bedre DNA. Det behøver jeg godt nok ikke lige nu. Men jeg ved ikke helt, om jeg har penge nok til det. Okay, vi får simpelthen lige sparet op nu til at komme ind i verden igen. Vi kan faktisk komme ind lige om lidt. Så det er faktisk fedt, man. Vi er nu kommet ind i verden igen, og jeg glæder mig så meget til at se de her pets her. Hvad er det overhovedet, vi kan få for nogen? Vi kan få en Divine, og der er 5% chance for det. Vi skal have nogen, der hedder Divine. De ser ret gode ud. Jamen, lad os prøve at se. Vi skal i hvert fald have 3 af dem. Altså, alene nu, de pets, vi har fået, de er allerede bedre end dem her. Så jeg tænker bare lige, vi unequipper bare sådan, så de lige kan komme i gang med at arbejde. Tænker Gingerbread Man, og hvad har vi ellers fået? Chocolate Bar, 140. Bubblegum, er det bedre? Ja, det er det. Sådan der. Super. Gode pets indtil videre. Altså, vi har ikke fået en eneste Divine endnu. Jeg er virkelig uheldig. Jeg fik en Divine. Okay, det tog altså også lige lidt tid. Jeg skal lige se, hvor god den her den er. Er vi klar? En Divine, den har 180. Okay, jamen det er jo perfekt. Lad os bare lige få 3 af dem. Endnu en Divine, ja tak. Okay, vi har nu i alt 3 af de her Divine-ting. Så der og den der også, tror jeg. Ja, det var også en Divine. Okay, så 3 stykker af dem har vi, og jeg multideleter lige alle de andre. Lad os prøve at sælge. Okay, nu har vi sindssygt mange penge. Det var da helt vanvittigt, det her. Okay, lad os købe den der, og lad os købe den der, sådan der. Altså, nu går det bare lige pludselig godt igen. Nu går det virkelig hurtigt, eller hvad? Hvad koster den næste rank? Den koster 26 SP. Det ved jeg ikke engang, hvor meget er. Hvor meget er det? Det ved jeg virkelig ikke. Sådan der. Okay, vi får de der. Ja, jeg ved det ikke helt. Jeg aner ikke lige, hvor lang tid der går, før vi kommer op i det. Men der går jo nok lidt tid. Og venner, jeg tror simpelthen, altså vi har jo sat et mål for den her video. Vi har noget af det. Skal vi lige prøve at se, hvor store vi er? Vi falder i hvert fald ud af verden igen. Men vi kan bare lige trykke selv, så kommer vi derop igen. Og lad os prøve at se, hvor store vi er. Vi er så store her. Hallo? Wow, så store her er vi. Hold op, mand. Okay, ham der er lidt større end mig, men vi er så rimelig godt deroppe af. Det er det jo vanvittigt. Prøv at se, hvor store vi er. Det er det sindssygt. Og hvor store vi har sådan de her vafler rundt om os, og vi spiser den her, og vi har sådan en ret stor mave der. Men i hvert fald, vi er blevet kæmpe store, og vi er altså noget virkelig langt i det her spil her. Jeg håber virkelig, at I har nydt den her video. Hvis I har, så vil gerne kæmpe like på videoen. Hvis I er nye, så skynd jer ned og subscribe. Og jeg håber, at for guds skyld, at vi ses igen med næste video eller på næste livestream. Hej!